Hallo og velkommen til en splinter ny episode af det sygeste ting i verden. Vi har nemlig Minecon. Vi er blevet inviteret til Minecon. Yay! Er det ikke nice? Og vi kan se, at der er en masse, som holder fest herinde. Ja, nå lad os gå hjem. Der er en gris derinde. Seriøst, der er en gris derinde. Okay, så lad os gå ind til Minecon. Ingrid, du... ja, og vores specielle gæst i dag, det er Ingrid Sofia. Jeg kan ikke komme ind. Brug dit kompas. Jeg er kommet ind. Steve modtager jer til Minecon. Oh my god, er du Steve? Yes, I'm Steve. Det her er nice. Hej Steve. Hvor Simon, kunne han lige komme? Så ja, altså velkommen til Minecon. Det er ret sygt. Vi har betalt mange dyre domme for at komme ind. Bah. Så Ingrid Sofia, er du der? Doner i den her chest, så Ingrid, hej. Øjeblik, og DJ'en er næsten i position. Har du set den sjove creeper-statue? Nå ja. Høj. Ej, hvem har ændret næsen? Så vil jeg gerne skifte den Ingrid. Og se, hvad jeg kan. Jeg sidder og pille. Vi skal starte det her. Det er Minecon. Musikken er tændt. Jeg tror, det er Cat. Notch. Du skal bare stå. Jeg står op. Har du set den creepers næse? Har du set den creepers næse? Har du set den creepers næse? Det er bare for sjovt. En notcher. Nice nok. Og det er morgen. Jeg spiser lige nogle kager. Mælk. Hey Notch. Her, du får lige noget mælk. Notch er med på Skype lige nu, så jeg får lige alle mine penge her. Jeg gør mine dumme ting, som jeg ikke kan bruge lige nu. Notch. Ved du hvad det her er? Det er noget du har sat ind i gamet. Ved du hvad det kan gøre? Det der er et sjovt syn. Hvad villager, du blokerer vejen. Nå, han kan ikke dø. Jeg har brændt en notch, jeg har brændt en notch. Sandra, jeg er heroppe i DJ. Heroppe. Nice nok. Se, der er beviserne, der er ingen, der er notch her. Nå, men jeg kan godt bruge en diamond pick. Jeg sætter lige noget lava. Ja, okay, der. Ja, let's drink some drinks. Ja, det er Minecon. Det er fedt. Yes. Og der er Iron Minecon. Woo! Jeg kaster dirt. Jeg kaster op dirt. Og vi skal på scenen. Notch, kom lige op på scenen.
det vil jeg ikke kaste væk. Notch, okay, Notch op på scenen, Simon op i DJ-biksen. Jeg sætter lige noget musik på her i min DJ-biks. Sætter lige lava herinde, du kan lige våge på at tage det, Notch. Jeg tager lige mine penge. Så jeg sætter lige noget musik i gang. Lad os se, lad os prøve Blocks. Ude i rummet, der hvor alting kan ske. Okay, så Notch, du bliver bare heroppe, Simon bliver i sin bæks. Woo! Let's party! Er det rigtigt, at Cephas han er med? Fordi at han står faktisk også oppe i DJ-biksen, han kommer ned lige om lidt. Cephas fra The Yogscast, vi har mange gæster i dag. Både den berømte Ingrid Sofia, som jeg aldrig har hørt om. Så Cephas, vil du være venlig at komme ned fra Simons DJ-biks? Simon han bliver bare stående i DJ-biksen, han kan man godt lide at spille musik. Døj! Hvad skal vi høre nu? Skal vi ikke høre 13? Cephas har mistet sin skin. Lad ham lige logge ud og så få sin skin igen. Sådan. Cephas staves også med stort X, bare så I ved det. Den der musik er lidt creepy til Minecon. Okay, godt. Hello, Cephas. You want some dirt? Det der er ret nice. Så Cephas er her. Okay, Simon sætter nyt musik på. Og jeg smider mine ting i lavaet, så Nej, ikke mit guld, ikke mit guld. Spar mit guld, spar mit guld, spar mit guld, spar mit guld, spar mit guld. Please, spar mit guld, spar mit guld, spar mit guld, spar mit guld, spar mit guld. Waterball, drik water. Water. Vand. Drik. Okay, så Honeydew er her faktisk også. Han har forhåbentlig ikke TNT i hånden. Så Honeydew, lad os møde Honeydew. Så jeg sidder heroppe i den her ting. Det ved jeg godt. Den her... Nå jo, lad os lige møde Simon Karl. Lad os møde Simon Karl. Vi har varme. Jeg dør af en eller anden grund aldrig af det her varmevandsbassin. Hej Sander. Ja? Jeg tænkte på... Ja? Stavet Honeydew. Hvorfor er Ingrid Sofie? Stavet Honeydew med stort K eller lille. Det gør det. Smider lige mine ting i lavaen. Jeg er væk med det. Ja, det er fedt af dem, der har lavet Minecon, altså Notch og Mojang og alle de der dejlige Minecon-fans, som er her. De har givet dig... Ja. Ja, tak for at du kom, Notch. Det betød rigtig meget. Tak. Det gør jeg. Altså, det er sådan lidt... Jeg tænker nogle gange bare... Wow. Hvad skete der for musikken? Notch. Se den her. Det er lidt underligt, man piller ved. Ja. Hvad sker der, hvis man gør sådan her?
Ja, Honeydew. Håber ikke, han har TNT i hånden. Nå ja. Lige præcis det modsatte. Hej Honeydew. Ja, det er ikke sørgelig musik, det er episk musik. Okay, så det er faktisk Minecon. Så lad os tage tilbage til vores hotel. Det har jo været i 2 dage faktisk nu. Så Simon, hvis du vil komme tilbage fra Bixen deroppe. Jeg kommer 2 sekunder. Så har jeg sådan lidt for få af de her. Ude i rummet, der hvor alting kan ske. Yes. Det er dag, så jeg tror Minecon er ved at være slut, folkens. Ja. Tror du virkelig? Så alle jer, som har været fanget herinde, værsgo at gå ud. Ikke jer. Så Simon, lad os tage tilbage til hotellet. Ja, lad os tage tilbage til det. Hej guys, det var hyggeligt at møde jer. Farvel, Ja, hej Joe, hej Lem, hej Bob. Så okay. Skal vi finde? Hej til Stefika Jones. Hvor hotellet? Helt seriøst, hvor hotellet? Det har jeg ingen anelse om. Det ved jeg ikke. Sådan. Nu er jeg henne ved flyvemaskinen. Du skal bare skrive skråstreg warp airplane. Vi fik. Det var sjovt, Minecon. Ja, jeg kan overhovedet ikke. Hvor er byen? Eller, jeg har ingen anelse. Nå, hvad hedder det? Hvor er det der airplane, du snakker om, Sander? Nå, jeg er på vej over i Vegas. Så der hvor hotellet er. Og der er hotellet. Nu. Jeg har fundet hotellet. Jeg har også fundet hotellet, tror jeg. Jeg er ikke helt sikker. Ja, jeg har faktisk. Ja, det er hotellet. Er det? Nej, det er det ikke. Jo. Nej, ja, det er altså et sted med de her spillehaller. Jeg fik guld! Lad os spille på maskiner. Tiden går hurtigt. Tiden går hurtigt her i Vegas. Jeg fik den. Ja. Se, det er en dejlig gave, jeg fik af Honeydew, Sander. Hvad fik? Nej. Nej, jeg skal nok lade være med at bruge det. Han sagde, det var et symbol på venskab. Jeg var sådan bare sådan sat af, shit. Honeydew, giv dig gave. Nej. Mere det gaven var, Sander. Ja. Sander, han sagde, han har taget med hjemmefra. Hvor er du? Med hjemme fra Minecraft, ja. Jeg prøver at finde vores hotel. Sander, jeg er nedenunder dig. Se lige, hvad Honeydew gav mig. Nej. Hey, må jeg lige låne det? Nej. Bare var en. Du må ikke springe i luften, så. Nej, jeg skal bare lige bruge en. Til hvad? Bare sådan en test. Ingrid, kan du ikke bare være selvstændig? Værsgo, Sander. Der er en kan ikke gøre det for mig. Tak. Kom, vi går. Du har ikke set noget. Nej. Jeg er langt Kom, væk. så kan vi komme ind i haven. Ej, Sander, skal vi ikke i stedet finde vores hotel? Det er sådan lidt... Jo, det er måske en mulighed. Er det der hotellet? Nej. Vi skal lave en episode, der hedder Lost in Vegas. Ja. Hvad laver vi herinde? Men i hvert fald, så synes jeg faktisk, vi skulle afslutte episoden nu. Så farvel alle jer, som så det. Og tak fordi I så Minecon. Hej. Vi er i hotellet. Hej.